Shut up, bestemt please. definitionen af en Det er glaive. et svær med lang, med ekstra holdeting. Ja, så bliver det sådan en glaive for helvede. Nej, så bliver det til et svær med pynt. Hvorfor nægter du at bare kalde det for en glaive, som det er? Fordi det er ikke rigtigt. Det er dig, der ikke er sandt. Hvad mener du, det ikke er sandt? Du er ikke sandt. Det findes ikke. Skal jeg vise dig et billede af en glaive, eller hvad? Ja, men det er bare en ekstra svær med med ekstra dele. Med hvad, eller hvad? Med ekstra dele. Med ekstra, med ekstra del, det her, det er, hvad en glaive er, og så Det er sammenligne det med fucking hans. irrelevant. Jamen, Se, det er et svær med en lang holdepind. Så derfor hedder det en glaive. Nej, det er et svær en pind. Det er sådan en hvorfor? sabelting. Prøv at se. Det er en svær Sabel? pind. En glaive? Nej, Er jeg det tror ikke, svært du at sige, ved. hvad Jeg du tror ikke, udtale du... det? Glaive. Eller fordi du kalder det for en glaive? Er det en eller hvad? glaive? Er det glaive? Nej, for det er en svær med en pind. Er det en glaive? Der er Academia Skin til Diva. Ja, okay. Jeg synes, Shin Rui-Young er bedre. Til Men hvem Lisa Skin. Reinhardt? Nej, det er Stier. I don't know. Kind of furry, kind of Fan edgy. Shinrion. Ja. Jeg kan købe... Når man tænker over det, så er Divas Mac faktisk ikke særlig praktisk. Når man tænker over det. Jamen, prøv at kigge på den. Hendes hænder er fuldstændig exposed. Når man tænker over det. Hvad er det, der ikke er praktisk ved den, Ask? Hendes hænder er ikke dækket af noget. De er ikke gemt inden. Hun er ude, så man kan skyde hendes hænder. Nå ja, fordi det alle går efter. De går efter hænderne. Nej, men nu siger jeg bare, hvis det er i virkeligheden ikke, så kan du bare skyde hendes hænder, og så vil det være ligegyldigt, at hun har en stor bold, fordi hun kan ikke Jamen, bruge den. okay, så når du er i 3. verdenskrig, godt, du er soldat. Du vil ikke skyde efter hans hoved, du vil skyde efter hans hænder, fordi så kan han ikke bruge sit våben. Valdemar, hendes hoved er ligesom inde i robotten, ikke? Hendes Ja, hænder prøv skulle at tænke, også prøv den kunne køre retard. igennem. Prøv lige den køre igennem hovedet en gang til, før du begynder at sige noget, Valdemar. Okay, jeg vil gerne have se dig skyde efter hendes hænder, når den kommer flyvende direkte mod dig. Ligesom, Ja, det Valdemar, tænkte jeg nok. hvis en tank- Der blev det Valdemar, tavs, gjorde du ikke? Valdemar, prøv, hvis der kommer en tank kørende mod dig, og der stikker et hoved ud, vil du så ikke hellere skyde Der på stik hovedet? ikke hovedet ud, det er hænder! Jeg skyder bare hænder ud, som styrer tanken. Vil du så ikke hellere skyde Okay, på hvis der hænderne? kommer en tank med hænder, så vil du skyde til hænderne. Det basically, hun er en tank, der har hænder exposed. Alle tanks er hen af din artar. Er de en tank med hænder? Ja, for hendes hænder er jo blottet, honestly, altså. Jamen teknisk set er de en tank med hænder. Og teknisk set er en hand tank med hænder.